korrektion, eller som nogen udtaler det, korrektion, at det er blevet sådan noget halvreligiøst, meget opreklameret noget, og er virkelig en rimelig teknisk og nedbygget. Der findes fortvivlende lidt materiale om. Udover Irene Christensens bog, der kom for 100 år siden, jeg har sagt, om køndig korrektion, så er der de to her. Sivarts og min handler i virkeligheden om det samme, nemlig korrektion efter nej-bod-metode. Jeg skal nok fortælle, hvad det betyder. Forskellen er kun, at jeg har lavet en forenklet udgave, og det her, det er den store udgave. Så det, han har sagt, det man kalder den hurtige metode, og så kniv og gaffel, hvor man skal til at arbejde. Så det er, hvad der findes om det. I sig selv er korrektion det mest komplicerede. Og det er med det sidste, man lærer. Men når man har en klient, så er det første, man skal bruge. Så derfor er det meget naturligt, at det hører med her på sidste år, at det er kronen på værket. I virkeligheden, så er det ikke så frygteligt indviklet, som det er til. Fordi korrektion handler om, at horoskopets mønstre kan svare til livets mønstre. Ud fra den meget enkle betragtning, at den bedste tydning af dit horoskop, der findes, det er det liv, du lever. Og det vil sige, at i livet findes der en række begivenheder af forskellige typer, og man får nogle forskellige tidsmæssige afstande imellem. Det gør der også i horoskopet, når man aflæser. De to mønstre, de skal passe overens. Hvis ikke de gør det, så lægger de skubbet en lille smule for hinanden. Og det justerer man ved at justere på fødselstiden. Så fødselstiden er altså sådan en lille mikrometerskrue, man skruer på, således at de to mønstre kommer til at passe ind over hinanden. Det er, hvad korrektion er. Så findes der en håndfuld forskellige metoder til at komme derhen. Men reelt er der kun én form for korrektion. Det er, at horoskopets mønstre og livsmønstrene, de skal passe sammen. Fordi så har man det, der hedder det korrekte horoskop. Normalt ændrer det ikke ret meget ved tydningen af fødselshoroskopet. Det er som regel kun, når man skal til at fremskrive, det vil sige at lave prognoser. Fordi der er det sådan, at hvis man ryger 5 minutter ved siden af, så ryger man over ved siden af i prognoserne. Og det vil sige, at hvis man har en fødselstid, der er lidt slinger i med på et kvarters tid eller så kan man hurtigt komme ud på bølgen, den blå altså. Så det er mest til prognosebrug i virkeligheden, at korrektion er vigtig. Undtagen i nogle få hysteriske tilfælde, hvor ascendanten ligger og vipper mellem to tegn, og så er det jo spændende, hvad for en af dem. Eller der er en, der er født 5 minutter af midnat, så er det spændende, hvilken fødselsdag de i virkeligheden har. Og nu er jeg over på den anden side osv. Så der er sådan nogle grænsegængertilfælde, hvor fødselshoroskopet også bliver påvirket af det, men det er faktisk forrygende sjældent. Så det er den første og helt principielle betragtning. Korrektion, det er virkelig kun én ting, men der er mange måder at gøre det på. Så findes der nogle matematiske metoder. Der er en gammel knap, der hedder Bonatti, som lavede nogle snit. Og så er der en fyr, der hedder Koch, som lavede nogle snit væsentligt senere. Han er fra 1950'erne, så at sige. Og kyndig, han er også deromkring. Og der findes nogle forskellige matematiske modeller. Uanset hvilken matematisk model man anvender, så skal man ende med at kunne argumentere astrologisk for, at en bestemt korrektion er rigtig. Det vil sige, at man ender sådan set samme sted hver gang. Hvilket ting i horoskopet taler for, at den her korrektion er rigtig. Den måde at tænke på afslører så med alt ønskelig gru, hvad det hele handler om. Hvis ikke man kan tyde et horoskop, så kan man ikke lave en korrektion. Det er sådan, det er. Det er derfor, det er det sidste, man lærer. Fordi det bygger simpelthen på alt det andet. Så hvis man er rimelig hjemme i at tyde et fødselshoroskop, og har principperne i orden med, hvordan man laver en prognose, jamen så er der også rimelig god chance for, at man laver en ordentlig korrektion. Og det vil sige, så er springet relativt lille. Hvis man derimod cykler rundt i Mols Bjerge,
så er springet stort. Så det er sådan set det kommer til at handle om. Derfor er teorien, det er stort set den her formiddag, det var så det. Resten af tiden, det er øvelse. Godt. Det var det principielle. Så man vil jo vide, at man kan korrigere temmelig meget. Der findes enkelte astrologer, Johan Hjelmborg for eksempel, han har altid sagt, at han korrigerer skrupelløst. Det vil sige, det er op til hele og halve timer. Altså, det er jo rimelig frisk. Som helhed af de metoder, vi har som astrologer til rådighed, det er finkorrektion. Af den meget simple årsag, at de samme ting ses flere steder i horoskopet. Det vil sige, så snart vi kommer ud på store korrektioner, så er der mange forskellige steder, man kan se de samme ting, og hvad for nogle af dem er det så, man skal lægge vægt på. Og dermed så kan vi den komme i uføre, hvis vi ryger ud over plus minus en halv time for at sige. Så den der med, har du dit fødselstidspunkt? Ja, jeg blev født hen på eftermiddagen. Nej. Så plejer jeg at sende folk på landsarkivet. Og der vil jeg så i øvrigt sige, at landsarkivet, det er jo jordmødre og fødselslæger og andet folk, der skriver ind i protokollerne, jordmorprotokollerne, hvad fødselstiden er. Og der vil jeg sige, at danske jordmødre er fantastisk pligtopfyldende. Det er utroligt tit, at det tidspunkt, man får fra landsarkivet, at det er rigtigt. Når man tænker på, hvor mange fejlkilder, der er mulige, det kan vi også dykke ned i, så er det virkelig imponerende, så det er rigtigt. Så korrektion, det er faktisk ikke det store. Man kan jo prøve at lege lidt med det. Hvis vi nu siger 5, 10, 15, 20, 30, og derudover, så kan man sige, hvor mange korrektioner erfaringsmæssigt ligger med hvor stor en variation. Ikke? Altså, hvor meget plejer man at korrigere på horoskopet. Og så vil jeg så gå ud fra, at man har et landsarkiv. Tidspunkt. Det vil sige, man har et rigtigt udgangspunkt, men der skal justeres. Der kan vi jo så dele den op i nogle kategorier for sjov skyld. Hvis vi nu tager og deler den midtvejs og siger et kvarter og derudover, så er det 75% af de korrektioner, der ligger inden for kvarteret. Så ligger der de næste her i dag. Der vil ligge måske 20%, og så er der altid nogen, der er helt ved siden af. Men de kan komme af nogle meget sjove årsager. For eksempel skrivefejl. Hvis man skal korrigere horoskop præcis en time, det ligner en samme. Det er meget sjældent, at noget er præcis en time ved siden af, så er der nogen, der skriver forkert. Eller symmetriske fejl. Var det nu 10 minutter i, eller var det 10 minutter over? Det kan man tage fejl af. Og dermed så er det meget tit, at når man så kommer til en lidt større korrektion, så kan man se, at det er sgu nok en, der lige har spejlet en gang. Så der kan være mange årsager til det, men det er helt klart, hvis vi er ude over en halv time, det er småtingsafdelingen. Det er altså til trøst. Især fordi vores metoder er ikke særlig gode, så det er rart, at vi ikke skal derud. Men langt de fleste, de ligger herinde. Og hvis vi så oven i købet, så deler den en gang til og siger, inden for de første 5 minutter, og så er der 25%. Det vil sige, at langt de fleste korrektioner, det handler om relativt lidt. Og det er det, jeg mener, at danske jordmødre, de er altså forbløffende pligtopfyldende. Og når de endelig har en fejl, så er det, alle fødselstider bliver opgivet med 5 minutters interval. Undtagen i de ældre journaler, eller hvis det er hjemmefødsler, så er det med et kvarters interval.
så er det jo meget heldigt, at det er der langt det meste korrektionsarbejde ligger. Det vil sige, at det er relativt sjældent, at der er deciderede fejl. Det findes. Og derfor kan man sige, at det er godt at have en simpel metode. Det er en lille her. Ikke? Og når vi så skal ud og lave noget, så er det den store her, vi skal have fat i. Fordi så skal vi til at kunne noget mere. Ja, hvad er så deres jordmøderens kriterie for ligesom at sige, nu er barnet født? Er det, når de står med det i hånden, eller hvad gør man i grunden? Har de en fællesnævner for det, eller er det sådan, hver enkelt jordmøder, der siger, nu tror jeg, vi er født, eller nu kan jeg se det, eller hvad har de? Interessant diskussion. Den tager vi også. Fordi astrologer er i virkeligheden ligeglade. Ikke? Der er ikke noget, der hedder for tidligt født eller for sent født. For en astrolog, der er man født, når man er født. Det var det ikke. Det er noget andet i hospitalsvæsenet. Og der siger man normalt, at det er, når barnet er kommet ud. Og det plejer så blandt astrologer at hedde, når man tager sit første åndedræt. Ud fra den filosofi, at der har man skiftet element. At fra at have levet i vand, så lever man i luft. Det vil sige, det der markante skift af element, det er der, hvor vi bliver født. Det kan der diskuteres meget. Fordi så er der også nogen, der snakker om sjælefødsler og er ude i, at selvom man bliver født fysisk, så kommer man i virkeligheden først til Hektor et par dage efter. Så er vi jo ude i nogle vanskelige ting. Ikke? Især er de sindssygt svære at eftervise. Så der findes meget omkring det. Der var en dansk astrolog, som begyndte systematisk at samle data. Og lavede et kæmpe arbejde, men hun desværre fisk, som far der udgivet noget. Fordi der var altid noget ekstra, der lige skal med, og det er rigtig svært billigt blot, og vi ved det ikke. Hun er nok den astrolog, der ved mest om det emne der. Og hun var nede i nogle specialer omkring kejsersnit. Er der nogle specielle ting med det? Og der nåede hun frem til, at de tider, der bliver opgivet fra Landsarkivet, når det er kejsersnit, så er de altid spot on. Så er det helt nøjagtigt. Men så snart det er så kan det variere lidt. Men hun når frem til cirka samme filosofi. Det er relativt lidt, der skal kopieres. Og det er altså sagt til beroliget. Så det er for at få det værste hysteri til at læse meget hurtigt. Fordi det er der ikke nogen grund til. Jeg har en anden variation. Ja. Jeg kender til 2 horoskoper, hvor der er taget forbehold for, om fødslen er sket morgen eller aften. På Landsarkivet. Ups. Ja, det har været lidt irriterende. Så skal vi have fat i tydningen. Ja. Ja. Det kan jo give nogle interessante ting, fordi så bliver horoskopet stort set spejlvægt. Det kan der komme meget ud af. Hvordan kan de have taget fejl? Der er ikke taget fejl, det er fordi den specielle jordmor ikke har skrevet tydeligt, om det var formiddag eller eftermiddag. Det var dengang, man regnede. De skal bare kl. 2 for eksempel, ja. ikke? Og så skal man ikke formiddag eller ja. Fra før 24 timers system. Ja, det er jo det. Det læste også fra min far, men det er rigtigt. Og så er der jo nogen, der altså, siger, at Landsarkivet, det er en god ting. Det er jo en fantastisk ting, vi har her, så det er astrologers Eldorado. Det bliver oprettet omkring 1850. Og siden da, så er det blevet skrevet ned. Undtagen dem, der er blevet væk. Min far, han fødte i Viborg, og så fik jeg ham til at skrive det op for at få sit fødselsmål, så var han blevet væk. Så kan du jo sige, at jeg er blevet væk. Det var han altså. Så okay, så bliver det i hvert fald med hovedet på skroget. Så det var det. Det næste spørgsmål, det er altså, hvor nøjagtigt behøver man korrigere? En ting er, hvor meget man behøver at korrigere. Det næste er så, når vi så stæver den ind, hvor tæt på skal det være? Det kommer an på, hvad man skal bruge det til. Som så meget andet i denne verden. Og der er det sådan, at vi kender jo formlen, at 1 grad svarer til 4 minutter i tid. Jeg vil sige, det gør det jo ikke, men det er 3 minutter og 56 sekunder, hvis det skal være 1 grad. Men det er 4 minutter. Det vil sige, at hvis vi har formlen for progressioner, der siger, at 1 år er lige med 1 dag, og vi jonglerer frem og tilbage, så kan man sige, at hvis vi bare skal være inden for 1 års nøjagtighed,
i begivenheder, det er jo også det, når man skal til at opgive begivenheder. Hvor nøjagtigt behøver de at være? Jeg hører til, altså der er strammere og slappere. Ligesom inden for alt muligt andet. Jeg hører udpræget til slapperne. Forstået på den måde, at jeg siger, at en begivenhedsdato behøver ikke være mere nøjagtig end inden for et år. Det vil sige, at jeg laver en korrektion, der hedder plus minus 2 minutter. Så har vi en begivenhed inden for et år, og det vil sige, at der er sådan plus minus et halvt års sluk. Fordi det handler også om, hvad er det for en slags prognoser, vi går og laver for folk. Er vi ude på at sige, at præcis den måned, og helst den dag, der sker der det og det, så skal vi være mere nøjagtige. Hvis man er tilfreds med at sige, her til efteråret, der står jo en situation, der ser sådan her ud, så er det her rigeligt. Og der hører jeg udpræget til dem, der ikke laver nøjagtige forudsigelser, men overlader dem temmelig meget til klienten. Så det at kunne sige, at du er inde i en periode eller en fase, og den varer resten af året, eller du må nok se i øjnene de næste par år, der sidder du i gryden, men så kommer du også ud i den, eller hvad det nu er. Så det her er helt nøjagtigt. Det vil sige, at man behøver altså ikke en pinlig nøjagtig forudsigelse, medmindre det er noget meget specielt, man vil undersøge. Derfor kan man faktisk lave temmelig meget korrektion med hovedet på skrå. Og behøver ikke have det store tekniske apparat ude. Det at lave korrektionen enkelt, det er det lille hæfte. Halvdelen af det her hæfte, det er om hvorfor man skal korrigere. Så selve korrektionen, det er kun den anden halvdel. Så det er meget lidt. Hvis man derimod godt vil gå mere nøjagtigt til værks, jamen så slipper man ikke uden at sige vejen. Så det er noget med, hvor meget korrigerer man, og hvor nøjagtigt behøver det at være. Det er temmelig vigtigt. Det skal vi nok komme mere ind på. Det var sådan set det vigtigste i teknikken. Altså, så næste kapitel, det her, hvad er det så, man helt nøjagtigt gør, når man gør det. Og det er hurtigt over det. Noget at bemærke til første kapitel her, om det tekniske. Ikke andet end at jeg vil spørge om, at vi i undervisningen her, der kommer vi ind på at kunne blive mere nøjagtige, så vi jo altid slappe bagefter, ikke? Ja, rolig nu, ikke? Ja, det kommer. Men vi starter med overblikket, ikke? Mm-hmm. Fordi så kan man altid detaljere derfra. Så farer man ikke vildt i detaljer. Ja. Der findes, som du var inde på, kyndig og Nightbot og alt muligt. Ja. Er der nogle situationer, hvor du siger, her du har Nightbot ikke, her må jeg bruge kyndig? Nej, omvendt. Kan man omvendt det? Ja. Altså, den måde vi bruger, den hedder Neibold, han er tysker. Valentin Neibold. Og det han gjorde, det var, at han fandt solens lydhastighed. Og det vil sige, at når man siger, at 1 grad svarer til over sådan noget, det er helt rigtigt. Det er lidt mindre, ikke? Det her, og det er så Neibold, der fandt ud af det. Når man bruger kyndig, så bruger man en solnøgle, som er en anden hastighed, som nogle gange er over 1 grad, nogle gange lidt mindre, og det vil sige, det er en anden teknik, der ligger bag ved det. Så det eneste, Neibold sådan set har leveret, det er den middelhastighed. Det vil sige, hvor meget flytter man den der MC-akse, for det er som regel det handler om. Det er sådan set Neibolds afdeling i det. Når jeg siger det omvendt, så er det fordi, jeg har aldrig lært kyndig korrektion, men jeg har godt trykt på K på knappen, ikke? Og så har jeg fået nogle snit ud af det. Ikke? Og jeg er slet ikke skal hjemme i, hvordan man gør det. Men i hvert fald nogle af de snit, jeg har fået, kunne jeg ikke bruge. Og jeg kunne ikke gennemskue, hvornår det virker, hvornår det ikke virker. Og jeg er en hund efter noget, der virker hver gang. Så sagde jeg, okay, kniv og gaffel, så må jeg være fat i det. Og ud af det kom så den forenklede udgave, som hedder simpel aksekorrektion. Så simpel aksekorrektion, det er det, vi først underviser i. Og så kommer den mere udbyggede Neibold-korrektion bagefter. Og der skal jeg nok have Esben ind over til at fortælle, hvordan man kan bruge redskaberne i Argus-programmet, fordi der er nogle redskaber, man kan bruge til det. Yes. Men altså, det hedder noget med 1 grad, er ligesom, det siger man, det svarer til 1 år i progression. Ja.
Hvad betyder så et år lige med en dag? Den er jeg ikke helt med på. Nej, det var lige mig, der... Den hoppede af i kæden. Cirka. Men det afhænger jo så af, hvor meget man bevæger den. Ikke? Og det vil sige, det er Naipaul's korrektionsmetode, det vil sige hans hastighed, som svarer til, at man har en efemeride og slår op i den, og dag for dag, så flytter man sig nedad. Det vil sige, en dag, det svarer til. Men det der med kyndig, du har oplevet, at det virker? Ja, nogle få gange. Nogle få gange, ja. Ja. Og så jeg tror, at det er sådan lidt sekterisk, det er næsten en religion, at man skal holde med kyndig eller imod kyndig. Ja, det synes jeg er noget gås, ikke? Altså, okay. Hvis det virker, så virker det, og så er det godt, ikke? Og hvis det ikke virker, så skal man finde noget, der virker. Altså, sådan har jeg det. Så jeg har ikke spurgt imod, hvad jeg anvender, eller Bonatti, eller nogen af de andre. Det er helt velkommen. Bare det virker. Ja. Så det er min indstilling til det. Okay. Søren, var det ikke det, I lavede inde på Irene? Jeg vil bare sige, at Ren Christensen har jo fuldstændig lagt sig op af kyndig som det har verden. jeg synes, du snakkede om, at I havde arbejdet så meget med det. Ja, så den er ligesom, hvad skal man sige, obligatorisk, og har faktisk været det eneste, jeg tror, man i mange år underviste i forhold til korrektion. Men så har man så åbnet op for Naipaul også, som ligesom værende, okay, der er måske også andre måder at gøre det på. Og grunden til, at jeg tror, de gør det, det er, at kyndig har en idé om, at man har en kosmisk fødsel, som ikke nødvendigvis ligger på det tidspunkt, hvor man bliver født, altså rent fysisk. Så derfor kan du godt have op til 40 minutter på hver side af fødslen, hvor du kan gennemgå den her kosmiske fødsel. Så derfor kan de korrigere et ret stort stykke. Og det har altså noget at gøre med en matematisk udregning af, hvad for nogle planeter, der ligger på hvilken måde i forhold til fødselstidspunktet. Jeg kan ikke sidde og sige det, for det er ret indviklet. Jo, det er sådan, man tager sådan et planetpar, og så skal man finde ud af, hvordan de ligger i forhold til hinanden, og så får man det rigtige tidspunkt. Og det kan altså variere rigtig meget. Altså, folk vil jo selvfølgelig sådan, hvorfor har man pludselig, skal jeg flytte min fødselsdagssko på 35 minutter? Er det korrekt? Og nogen synes, det er en god idé, og nogen de står fuldstændig af på det. Jeg ved, at, hvad hedder han, Sivar Malers Dam, ikke? Han gider det slet ikke. Nej. Han synes, det er helt absurd, og jeg havde sådan på samme måde, hvorfor skulle man have sådan en kosmisk fødsel i grunden? Altså, når man bliver født, så bliver man født. Så jeg tror, det er mere spørgsmål, om man kan lide teorien, altså den der ideen om kosmisk fødsel. Men kosmisk fødsel, er det ikke også undfangelsen i virkeligheden? For det er jo det, jeg siger, der kommer til. Så er vi ude på skråplanen, fordi så skal vi have fat i prænatal astrologi og sådan noget. Altså, men at man er nødt til at acceptere en idé bag det forklarer, hvorfor der er kommet et religiøst skær over diskussioner. Ja, det bliver ligesom sådan en... Man skal acceptere ikke kun den matematiske form, men simpelthen en spirituel eller sådan en anden form for teori, som han ligesom har fundet ud af at eksistere. Ja. Uden at bruge i ydre planeter, så vi ved. Ja, det er meget Saturn og et eller andet. Okay. Jamen, det forklarer lidt, at hvorfor jeg altid undrer mig over det der halvreligiøse, altså, hvor der går følelser i. Ikke? Jeg tænker, jeg har ikke skidt følelser på det, det skal bare virke. Ja, jamen, det er simpelthen et spørgsmål om, at der er sådan en ekstra fødselstidspunkt, hvor det er kosmisk, der står på det rigtige. Jamen, der er vi altså jordlænge her. Vi regner kun med den fysiske fødsel. Ja. Og det gør man også på hospitalerne, og derfor så er vi inden for en vis margen normalt ret enige. Sådan det. Men så sagde du også noget på et tidspunkt, at hvis det nu var for langt væk, at man ikke vidste det, så var det kinesiologi og sådan nogle ting. Nej, ja. Altså, hvis man ikke har mulighed for at få sit landsarkivs tid, eller at fødselstiden er nedskrevet inden for det første leveår, så plejer den også at være rigtig. Det er kun, når man skal til at huske sådan 20, 30, 40 år efter, så går der også længere i den. Men hvis det er nedskrevet på den her fotobog, hvor et barn, eller dåbskeen, eller dåbsplatten, eller hvad, et eller andet, hvis det står et eller andet sted, så er det normalt rigtigt. Så derfor plejer jeg at sige, at vi gerne have fra en nedskreven kilde. Så er vi med på banen. Hvis det ikke er muligt, og forældrenes hukommelse, den slinger meget, jeg har en frygtelig historie, og det er sådan og især hvis det er adoptivbarn ude fra den lille verden, hvor fødselsattester, det kan være noget, man fabrikerer i metermål, så er der ikke så meget sikkerhed. Så siger jeg, så gå hen til en kinesiolog, fordi kroppen har sin egen hukommelse. Og en dygtig kinesiolog kan spørge kroppen, hvornår du er født. Og de resultater, jeg har fået af den vej, de klarer rigtigt.
Så det er i hvert fald en udpræget farbar vej, ellers er man henvist til penduler og den slags. Så er man derude. Det er vilkår. Det var det med det store billede. Nu skal jeg til at korrigere. Ja. Det handler om, det er, at horoskopet har 2 akser. MC-aksen og ascendantaksen. Og alle, der har prognose, ved hilsen af det. Og det er virkelig en prognoseteknik, man bruger. Man bruger bare prognoseteknikken til noget specielt. Så der er virkelig ikke noget hverken teoretisk eller teknisk nyt i det her. Det er kun anvendelsen, der er lidt anderledes. Og det handler om, det er forskellen på de 2 akser. I betydning. Fordi ascendantaksen har det med at være noget mere personligt, der sker i en. Hvordan man har det med sig selv og sin omverden, og hvordan man har det med andre mennesker, og man gennemgår personlige koldbøtter og så videre. Mens at MC-aksen har det med at udløse begivenheder. Og da det er det, vi beder vores klienter om, er der nogle begivenheder i dit liv, som er vigtige, så handler det stort set, ikke altid, der er et lille sluk, men stort set altid, om MC-aksen. Og der er der den gyldne regel, at når MC-aksen går i aspekt til en planet, det vil sige, at vi bruger altså progressiv akse. Progressiv akse, der går i aspekt til en planet. Eller som hovedregel, transitplanet, der går i aspekt til en akse. Jeg ved godt, det gør progressiv også. Men det er som regel de 2. Så det er noget med proportioner og transitter og forholdet mellem MC-aksen og nogle planeter. Enten er det aksen, der går i aspekt til planeten, eller planeten, der går i aspekt til aksen. Det udløser begivenheden. Det er i al sin rørende enkelhed teori. Punkt 2, var det i forhold til MC? Ja, det er MC-aksen begge dele, men det er så transitplaneter, der passerer hen over akser. Progressiv akse, hvad enten det er den progressive akse, der passerer en planet, eller en progressiv planet, der passerer aksen, har det gode ved sig, at det gør det normalt kun én gang. Transitplaneter, det er 20 og 20 års skummervej. Altså, det vil sige, den har det med at gå frem og tilbage. Og hvis man er rigtig heldig, så får man den 5 gange. Ikke? Fordi så når den lige at vende, og så kommer det, så drejer den op på halen lige på spidsen af, og så får man den en gang til. Så har man altså ret langt spand at gå over. Så når man har transitplaneter, der rammer aksen, og det kan vi da godt lige sige, så går den først over den ene gang, så går den tilbage, og så går den frem igen. Det vil sige, at den er direkte, og så er den retrograd, og så er den direkte. Der er hovedreglen, at enten sker det første gang, eller også sker det tredje gang. Det er meget sjældent begivenheder sker anden gang, fordi retrograde ting har det med at gå ind af. Og der er der altså nogen, der er hurtigere uden andre, og det er ikke til at sige på forhånd. Så det må man altså lure lidt på. Der er nogen, der reagerer meget hurtigt. Og det vil sige, første gang, så er den der. Langt de fleste reagerer tredje gang. Hvis du så går 5 gange, er det så ikke 5. gang? Jo. Og alt det her med. Men ikke anden gang, 4. gang under retrograd. Det er meget sjældent. Altså, der er nogle få, der gør, men det er mysterisk sjældent. Så det plejer at være sidste gang. Altså, når det ikke kan udsættes længere, så sker det. Og derfor så plejer man at sige, at de 3 gange som tommelfingerregel, det er igen det 3 ud af 4 tilfælde. Første gang, der får man en god idé om, at der skal foretages en forandring. Det vil sige, at man går og tænker over det.
Anden gang, der må man sådan følelsesmæssigt til at vende sig og sige, at det er nok snart ved at være tid til, at jeg må nok hellere se at få gjort noget ved det, men jeg har ikke lyst. Agtigt. Og tredje gang, jamen så klemmer det til, og så kan det ikke på, så sker det. Så det er sådan 20 års overvej, så sker det. Og det er sådan set det vigtigste. At denne her årsag, fordi at der er den usikkerhed, så bør man altid starte med progressive planeter og akser. Og så tage transit supplerende. Jeg ved godt, det er meget nemmere at tage transitten først, men det er ikke nogen god idé. Så hvis man gør det i den rækkefølge, at man først kigger på progressive akser og planeter, og bagefter kigger på transitter som en form for underbygning, bekræftelse af det, man har fundet frem til, så vil man normalt være på rette vej. Hvis du skulle sætte over på 4. og 5., vil det så være en gentagelse af 2. og 3.? Ja, det fortoner sig lidt, hvad det betyder. Men det betyder, at man trækker pigen i langdrag. Fordi man får jo stadigvæk idéen første gang. Og så kan man gå og parvæve lidt med den sætterindeskæld. Det her, det er sådan set, det er teorien i al sin enkelhed. Så det er ment, at der er gravelordene siger, at teorien, det er så ikke lang tid. Det svære det er at gøre det. Og det er kun MC, det du skriver der. Progression akseplanet. Det er MC-aksen, jeg går efter. efter. I princippet er det samme ved ascendant-aksen, men det har bare en anden form for virkning, som er sværere at måle. Det vil sige, hvordan havde du den periode? Nå, men det var der, hvor jeg havde jo angstanfald. Har du haft det før? Jo, da. Så er det svært at lave korrektion på den, ikke? Okay. Jamen, det var der, mine forældre blev skilt. Ja, det har man en dato på. Og hvis ikke man har det, så er det fordi, så kører den frem og tilbage, og det passer med den tid, de var separeret. Eller det har en helt anden karakter. Så det er meget konkret og meget direkte. Og derfor så kigger man altid efter at flytte den der MC-akse et år per grad, cirka. Velvidende af sådan er det ikke, fordi det er ikke helt nøjagtigt, men det er nøjagtigt nok. Og når man så har fundet ud af den, så må man tilbage i Argus og tjekke efter, hvordan er det så helt nøjagtigt. Men nu har vi jo talt en del om det her med Pluto ned over ascendanten for eksempel. Det giver jo sådan en personlig meget udløsning. Det kan vel godt måles. Altså, det var der, hvor jeg... Ja, det var de 3 år, jeg var i krigen. Det kan du ikke korrigere på. Men hvis det andet passer, så skal den der krise med Pluto, den skal også passe. Så der er en større grad af nøjagtighed, når det er MC-aksen, der bliver ramt af en progressiv planet, eller den progressive akse, der rammer en planet. Det har en anden karakter. Det er sådan set teorien. I al sin rørende enkelhed. Så I kan godt se, at det her, det hviler på, at man kan sine progressioner. Og kunne aflæse progressionerne, det afhænger af, om man kan læse radix. Fordi så kan man nemlig skille af, hvad for nogle progressioner, der er vigtige, og hvad for nogle, der ikke er. Hvis vi nu bruger porten og siger, at der for eksempel står en enkeltstående planet her, og den bliver ramt af en akse, og klienten siger, at der skete ikke noget derovre, så er korrektionen forkert. Det skal der. En enkeltstående planet, det er ikke, der står sådan med flag og råber, ikke? Og så sker det, når den bliver ramt af noget, og der ingenting sker, så spørger jeg altid, hvad skete der i over der omkring? Nå, jamen, der var 2 år før, der 2 år, tak, 2. 2 år, det er 2 grader, så skal vi det tilbage, det er 4 minutter per, ja, det er 8 minutter baglæns, så tager jeg en ny kort, så prøver vi igen. Det handler om, det er, når man har den her korrektion, der ikke er rigtig, så ligger alle begivenhederne lige meget skubbet. Og det vil sige, hvis man har fundet en 3-4 begivenheder, der skal skubbes de der 8 minutter for at passe, så er sikkerheden for, at resten er rigtigt, det er meget stor. Så derfor bør man altid have en håndfuld begivenheder at gå på. Fordi det skal nok vise sig, at der er nogle få begivenheder, man ikke kan bruge til noget. For eksempel, der var en, min mor kom på plejehjem, da jeg fyldte 27 år. Hvorfor er det ikke nogen god korrektionsbegivenhed? Det var ikke i dit yderliv, som sådan.
Ja, det betyder noget. Fordi månen er gået en runde på 27 år, det vil sige, at der sker altid noget med moren, eller forholdet til moren, præcis på det tidspunkt. Om det er så mere eller mindre dramatisk, det kommer lidt ind på horoskopet. Det vil sige, at der er nogle af de der cyklusaspekter, når Saturn er gået en runde, når månen er gået en runde, som man bør tage lidt forbehold for. Den bliver lige sat til side et øjeblik. Og hvis ikke jeg har andet, så er det så gode. For så at fiske de ting ud, som er helt præcis. Derfor så ligger der det vanskelige ved at bruge så enkel en metode som den her, det er, at der ligger en høj grad af vurdering indbygget i. Man er nødt til at kunne aflæse og vurdere horoskop for. Det er sådan set det eneste minus, eller den eneste vanskelighed, der er ved den her metode. Ja? Jeg har oplevet, at meget voldsomme begivenheder i mit liv ikke har kunne aflæses i nogen af snit, når jeg har forsøgt korrektion. Så jeg står stadigvæk den dag i dag uden en reel korrektion, som jeg kan stole på. Så det er jo mærkeligt. Har du oplevet det, at det simpelthen ikke står nogen steder? Ja, så er der uler i mosen. Ja. Og hvis det er store voldsomme ting, og der ikke står noget, så er korrektionen ikke ren. Nej. Ingen af dem. Sådan. Sådan. Ja, men altså, det er jo sådan det. Så der er jo ikke andet at gøre, end at tage den fra en ende af. Ja. Og igen, altså hver anden korrektion, jeg har i praksis, det er rimelig hurtigt. Derfor hører jeg til den flabede type, der laver korrektionen, når klienten kommer. Når klienten kommer. Ja. Så laver vi horoskop, så siger jeg, hvad har du? Så spørger jeg, så går vi den anden vej. Så siger jeg, da den der MC rammer den der var du cirka så gammel. Hvad skete der der? Og hvis de så siger, for jeg kan se, det var MC hen over Saturn, og hvis de så siger Bøge, så siger det kan have noget med din far at gøre. Nå, ja, det var der, var han, og så videre. Og hvis de så siger, nej, det er der ikke, så må jeg spørge, hvad skete der så i årene omkring? Og så får man skudt sig ind på det, så det er, i starten er det lidt som at sænke krigsskib. Jeg tænker, om man har ramt et hangarskib, eller om det er bare en lille ubåd. Men det er kun første hug, ikke? Andet hug, det bliver straks lidt bedre, og tredje hug bliver lidt bedre. Når man er oppe på en 3-4 stykker, der passer, så plejer det at være på plads. Og så er der nogle få, hvor man siger, den der, det kan, hvis den er rigtig, så er alt rigtigt. Er det sådan noget med forældres død og sådan noget? Ja, eller ting som, hvad skal vi sige, ligner den planet, der er involveret, som om det var læst højt af lærebogen. Så jeg vil sige, den er sgu nok rigtig. MC passerer Jupiter, han begyndte på jurastudium eller sådan noget. Det er sgu meget rigtigt. Eller jeg rejste til Australien. Ja, det passer nok. Så der er visse ting. Så efter den her korte introduktion, så er vi faktisk tilbage til, at nu handler det om tydning for resten. Kun om tydning. Fordi kan man tyde horoskopet, så kan man også korrigere. Og så er der nogle få hysteriske specialtilfælde, hvor man skal smøre ærmerne over til at arbejde. Og det synes klienterne er altid vældig morsomt, når jeg smider trøjen. Så siger nu skal der arbejde, så må man lave skemaer og gøre det. Men det er så sjældent. Det var det. Nogen, der har noget at spørge om? Den der, når du sagde transitplanet, det er ikke over en progressiv akse, vel? Nej, aldrig. Det er over... Ja. Det er en af de ting, som transitplaneter, der aspekterer progressive planeter, det kan jeg ikke bruge. Fordi der er kun et sted, de kan aspektere, det er ind til radix. Det er derfor, det hedder radix, det er roden. Det vil sige, at man går ind til fødselshoroskopet. Så hvad de laver indbyrdes, det må de selv om. Så det er sådan det. Det hele handler om at få radix til at blive bedst muligt. Næste del, det er jo så den tydningsmæssige del, og det regner jeg med, det har I jo ikke tjekket på. Så det kan jo... Ja, det kan vi også prøve. Ja. Det handler om, det er på den her måde at have nogle gode, fornuftige kodeord på de her planeter, hvad der sker. Hvor alting er. Når nu en MC, nu tager vi foreløbig den, og siger, at den tøffer afsted, og så rammer den en planet. Nu tager jeg det som konjunktionen, fordi det er det stærkeste aspekt, men selvfølgelig så virker trigoner og kvadrater og så videre også. Så der er rigeligt at tage. Det er sjældent, at man rammer et sted, hvor der ikke sker noget som helst.
sker en sjældent gang, og så nogle gange så gribe til andre midler. Hvis nu en MC rammer en sol, hvad så? Hvad vil man så typisk forvente, der sker i en persons liv, når solen bliver aktiveret? Man kommer i fokus ude i det koloriet der. Ja. Det er ligesom udpeget, at det handler om den, der har solen. Ja. Det handler om, at der sker et eller andet med vedkommende selv. Det handler tit om at blive sig selv. Og så er det jo lidt spændende, det kommer ind på aldersklassen. Hvis nu der kun er 7 grader og flytte sig. Ja, når MC efter 7 grader rammer en sol, så vil sige, så er det jo et ret ungt menneske. Hvad sker der så typisk, når man så får rammer solen der? Altså, så 7 år? Ja, altså så går man i skole. Man kommer i skole, eller man får sit eget værelse, eller altså, man er nødt til at tænke sig ind i vedkommendes livssituation. Hvad vil der typisk ske på det alderstrin, som handler om, at jeg kommer i fokus? Så man bliver altså sig selv i højere grad. Man kommer på banen, man kommer på scenen. Afhængig af hvad alderstrin vi snakker om. Altså kan man sige lidt højere individueret? Altså man skiller sig ud fra? Ja, okay. Helt klart. Der står meget med stort inde på, ja. Når den rammer solen. Og det kan jo så afhængig af tydningen jo vise sig at være kanon godt, hvis det nu er en, der altid har krøvet langs panelerne, og så pludselig så rammer MC solen. Så er det jo tid at trække sig til. Så er det jo der, hvor man pludselig skal til at lade sin røst tordne, altså hvis man før har visket. Så tydningen bliver jo ret vigtig på forhånd, men det handler altid om, at der er spotlight på mig. Ja, og som Susanne siger, det har noget med det offentlige rum at gøre. Ikke? Altså, på en eller anden måde. Det er ikke sådan en indre proces, det er ude. Ja, altså så ude i familien. Altså, men det spændende ved MC-aksen, det er, at modsat ende, det er IC-aksen. Og derfor kan det sagtens være noget, der sker derhjemme også. Altså, det er jo det spændende ved aktierne, man har altid den anden ende med. Ja. Gratis. Oh dear. Tvunget. Så det er solen. Hvad så, hvis det er månen? MC-aksen, eller for den sags skyld IC-aksen, det synes jeg ligegyldigt var fra en ende, rammer månen, så har vi konventionen igen på den ene. Hvad sker der så? Men så sker der vel noget med enten ens mor, eller ens egen evne til at være mor, eller ens følelsesliv. Eller familien. Eller hjem. Kunne det ikke være en flygtning? Jo, det er det samme. Men også noget fortid simpelthen. Der kan også være noget med en fortid på en eller anden måde, der kommer og henter en. Ja. Helt klart. Det vil sige, at man ruller det tema op, som har med den planet at gøre. Normalt, altså så er MC-IC-aksen i forbindelse med månen, det er godt flytterspids. Det er ligesom en dobbeltkoncept. Hjemmets pol, IC, kommer i forbindelse med hjemmets planet, månen. Og månen ved vi jo, den skifter jo, så den har altid noget bevægelighed over sig. Så det er sådan en god ting. Det behøver det ikke være. Det kan også sagtens være, at alle tingene sker samtidig. Det kommer lidt an på, hvor ekstremt horoskopet er. Altså, man er typen, der tager det hele, når man er i gang. Og det vil være, så skifter man kærester, ikke? Det er følelseslivet, ikke? Og man møder måske en gammel kæreste, det er fortid, der indhenter en. Hvor mor finder sig en ny kæreste. Altså, det kan sagtens være samme tema i flere lag. Og måske så flytter man og bliver måske mere familieorienteret, end man nogensinde har været. Det kan sagtens være, at man får hele baduljen på en gang. Det kan også være, at det kun er en af delene. Det ved man ikke på forhånd. Og det kommer vel også an på, hvad der er aspekteret til månen. Og det ved jeg, at man har tidligere med en skole. Det er rigtigt. Men der er ingen tvivl om, at hvis månen er involveret, så sker der noget, der påvirker en følelsesmæssigt. Det kan ikke undgås. Så derfor er det følelsesmæssige, det er gerne det, der er i fokus. Ja, så altså, det er jo ikke så forfærdeligt anderledes end alt muligt anden tydning. Hvis man kunne blive ramt, hvad så?
Hør du Merkur? Et eller andet med uddannelse og... Uddannelse. Jeg ramte en bil i kryds. Nej, Det var jeg. Men det er da transport. Ja, det er godt, det ikke var en dagsvogn. Og så er man for at se sin lille søster. Ja, så det er rigtigt. Så derfor kan man sige, at det jeg taler for ved at lave det her, det er med at have sine nøgleord rimelig på plads. At man ligesom har nogle, altså ligesom Pavlovs hunde, når de ringer med klokken til savlen. Når man siger Merkur, så siger den skole, uddannelse, handel, transport på Nordrøn. Det som i virkeligheden er basistiden, det har vi startet med tilbage på semester 1 eller sådan noget. Det er det, der er hele fundamentet. Det viser sig med uhyggelig hyppighed, at hvis man har problemer her, så er det fordi, der er huller helt tilbage i fundamentet. Så derfor jeg er så frygtelig pædagogisk i starten, jeg prædiker det her, fordi det her det er basis. var det tilfældigt, du landede med Mars, da du lige sagde det? Nej. Ja, det var selvfølgelig, ja. Så det gælder det hele, det bag, Ja. der er problemet. Vi har, hvis der er huller her, så, og man har problemer med at finde ud af, hvad er det egentlig betyder, jamen, så er det tilbage at drage de gode gamle symboltydninger frem igen. Fordi, altså man kan sige, at tydning, det er jo en lang repetition af grundstof. Ja. Men Merkur, kan der være noget med en søskende, som Poul lige var inde på? Jeg forstår tankegang, Ja. fordi man siger, Merkur lige med tvilling, lige med tredje hus, lige med søskende. Altså, jeg kan også se ligningen for mig. Det er bare ikke sikkert, det er. Eller mindre søskende generelt. Se, der kommer vi til en interessant problematik. Fordi vi har dels en basistydning. Af planeten. Og så er det planeterne, for det er det, det handler om. Men så er der den aktuelle position i horoskopet. Hvad betyder den for den person, der hvor den står? Og først i tredje række kommer koblinger til uhoroskopet, det vil sige herskerskab og sådan noget. Jamen, den hersker også i tvillinger, og derfor kan man også sige det. Der er nogen, der kommer lidt for hurtigt frem på uhoroskopets tydninger. Gem dem. Den aktuelle position, der faktisk er den vigtige. Man skal kunne sine basistydninger, men ellers så er det noget med at finde ud af, hvad betyder den i det her horoskop. Og hvis det for eksempel er en person, som har sol med kurkonvention, ikke? Og da så rammer den, så er der ingen tvivl om det, så handler der enten, og det ved man aldrig, enten er vedkommende begynder en uddannelse, eller er vedkommende afslutter en uddannelse. Og man ved aldrig, om det er det ene eller andet. Ja, eller springer ud som forfatter eller sådan noget. Ja. Men om det er begyndelsen eller afslutningen, det er ikke til at sige. Du har heller ikke nævnt kommunikationen. Handler det om det samme som med søskende? Eller familien? Jamen, kommunikation, det er jo skrifter, taler og så videre. Ja. Og hvis vedkommende har forfattertalent, så er det måske det den første bog. Så det er ganske almindelig tydning af planeten. En planet, der har det med at vække vanskeligheder, det er Venus. Det gør den altid. Det er ikke engang løgn. Værdi. Ja, men hvordan? Ja, hvad er værdifuldt for ens selv? Og derfor så kan man sige, at ordet værdi betyder 3 forskellige ting. Det er dels fysisk værdi, det vil sige noget, der er dyrt, eller smager godt, eller er sjældent. Dels socialt. Det vil sige, det kan være en kæreste, der går. Det behøver det ikke være, det kan det godt. Og så er der den psykologiske betydning. Selvværd. Nemlig den værdi, man tillægger sig selv.
socialt, det er også at være sammen for at hygge sig. Det er også sådan en vindussag. Samvær, må man kalde det? Ja, samvær og god dansk hygge, det er også det, altså vindes i tyren. Og alle vil hygge det, når man spiser. Så Venus, det er altså en, der i virkeligheden breder sig lidt ud, afhængig af, hvad det er, man spørger. Så selvfølgelig er det den lille økonomiske planet, og det er der ingen tvivl om, det har også med det at gøre, men den har altså også med selvværd. Og derfor så kunne det godt være, at hvis nu selvværdet var ømt, og den så bliver aktiveret, jamen så er det tid at se nærmere på det. Og det kunne da godt ske, hvis det nu var en mandshussko, så kunne det da godt ske i forbindelse med en kanonforelskelse, det kunne da sagtens. Så det ene udelukker ikke det andet. Men det er rigtigt, det er det. Må jeg lige høre, hvad er den store økonomisk planet? Jupiter. Og det er Jupiter. alt til alle, altid. Ja, det er rigtigt. Sådan. Og mere. Det er en skøn variation af det. Gud bruger alle til alt. Det synes jeg er rigtigt. Svært at sige noget ud. Der er også mange, der bruger Gud til alt. Ja, jeg er også det. Det er så lidt, der måske. Så er der Mars. MC. Handle. Ja. Så det har noget med arbejde at gøre. Handling. Ja. Nu skal der sige som det hedder hos os. Ja, nu skal der sige handling. Og der skal, det arbejde. Og hvis det er en kvinde, som skal så kæreste. Det kan det vel også, hvis det er en bøsse, ikke? Nej. Altså, jeg har ikke så meget erfaring med det. Så man til at tænke på, at jeg hørte om Tromsø. Den første bøsse, jeg kendte, som altså arbejdskammerater fra Tromsø. Ja. Cirklen slutter. Ja, det er klart, han ikke er deroppe. Ja, det er klart. Nå, så det er handling, arbejde, kæreste. Ja, der skal ske noget. Ja. Og det kan jo så også betyde, at hvis det er horoskop, der trænger til noget spark i løgsovsen, altså, så, når så Mars kommer ind over, så pludselig så kommer der noget aktivitet, der måske manglede. Det er altid godt at have i tydningen, fordi så har man mere billede af, hvad sker der så for vedkommende. Det kan også være aggression, ikke? Hvis man er et meget aggressivt menneske, så er det der, man kommer til at tæve sin kæreste for første gang. Eller yes. Ja. Så er det første gang er mange. Og jeg er ikke særlig fysisk aktiv, så da Mars kom hen over min ascendant en gang, så sprang jeg på en cykel og cyklede op til Hammershus og tilbage igen. Og alle var vildt paf. Hvad gik der af ham? Vi måtte ind og se, hvad der skete. Det var Mars. Så der skal ske et eller andet. Måtte lige en gang til med Mars her. Hvis nu man er mand, kunne det så gå hen og blive det tidspunkt, man blev far? Altså er der også sådan noget kraft i det på den måde, at man... Nej, fordi det er Saturn. Det er Saturn, man bliver far på? Ja, man bliver far på. Okay. Men man kunne jo for eksempel, hvis man nu var lønarbejder, kunne man springe ud som selvstændig, hvis man øvrigt havde talent for det. Eller omvendt. Så altså, sådan kunne det være. Ja. Claus, jeg synes jo, de står der jo temmelig længe. Altså, man kan jo stå en evighed det samme sted, ikke? Mm. Det er som uddannelse. De var også en evighed. Ja, det gør de. Det er sjældent, der kun er én ting at hænge sin hat på, når man laver korrektion. Og det vil sige, når man har den, og man sådan inden for et bøsseskud siger, at den er nogenlunde rigtig. Næste. Og så lige så stille, så får man skudt sig ind på det. Og hvis man har inden for et års tid, så ligger den rigtigt. Det vil sige, sådan inden for en halv grad til hver side, så ligger den nok nogenlunde rigtigt. Det er rigtig brugbart. Fordi det vigtigste er sådan set ikke, at man har justerende aktivitet. Det vigtige er, at man har en rigtig horoskop. Fordi så får man i hvert fald regnestydningen lige på plads. Ja, Jupiter. Hvad kan vi sige om Jupiter? Den går hen og rammer Jupiter. Der finder man sit kald, eller man tager ud at rejse, eller man begynder på en længere uddannelse. Er der nogen favoritter blandt studierne på Jupiter? Længerevarende, og så skal det være jura eller teologi. Jura,
Ja, så de gode gamle, klassiske der, ja. Sådan noget, ikke? Kunne man da godt finde på. Det kunne jo også være. Hvad? Det der hedder god karma, det hedder på dansk. Held. Er det der, man vinder lotto? Ja. Altså heldet tilsmiler en, at tingene lykkes. Der er medvind på alle cykelstier. Det kører simpelthen for en. Det er også, når man får frem, så kunne det være... Simpelthen, at der, altså, man er lykkes for julen, altså appelsinerne drysser ned i turbanen, når Jupiter kommer ind over. Men Det kan jo også være en tid, hvor man kommer til at overdrive. Altså, Ja. man kommer til at opbruge sine ressourcer. det er rigtigt. For mig Jupiter det er ikke godt. Og det vil sige, at det er jo vækstplaneten, men det kan også vokse ud over alle bredder, og så kan det blive lige overkendt. Det kommer lidt an på, hvordan horoskopet er skruet sammen. Hvis man er sådan pænt ikke-brød i forvejen, så kommer Jupiter ind over. Ja. Med måde, siger man så. Hvis du skal vurdere, hvad det er, hvad for en ende, om det er noget stort, der ikke er særlig godt, der ligesom bliver blæst op, eller det er noget, der er rigtig godt, altså held for eksempel. Kigger du så på Radix? Eller? Ja, altid. Ja. Og det vil sige, at en korrektion vil altid indebære et eller andet overblik over Radix. Og der er portene jo altså nemme, fordi det første jeg gør, når jeg laver sådan en, det er, at jeg sidder i hånden og skriver ned kardinalfester bevægelige fra en ende af, og den tid det tager, der kan jeg så også lige kigge på nogle albuer og sådan noget. Så ligesom, jeg får et ris af, hvad handler det her om, inden jeg kaster mig ud i at kigge på korrektionen. Så har man en vis chance for at komme helt ind. Ja, lige på plads der. Saturn. Ansvar, at man skal til at tage ansvar for noget. Ja, god. Faderskab. Og der er faderskab. Ja. Men kunne det ikke også være forældreskab i det hele taget? Jo. For en kvinde, hun kan jo også føle det kæmpe ansvar. Hvis hun... Især hvis den står i femte. Ja, så det er da rigtigt. Ja. Man kan også blive sig til at lede et eller andet. Det er rigtigt. Ledelse. Den ældste nu er Saturn i timen, har altid sagt til hende, at hun skulle passe vældig på, at hun ikke blev leder. Det er hun blevet. Ja, ansvar. Det er fællesskab. Ledelse. Man kan også få problemer med røv. Det er rigtigt. Eller huden. Det kan også være, at man render ind i problemer. At man knækker lidt. Hvis man render ind i problemer. Ja, det synes jeg, det er Det trafikuheld plejer altså ikke at være. og vold mod kærester og Jeg ved ikke, hvor det kommer knækker fra. og sådan noget. Sådan plejer ikke at være. Nej. Hvorfor skal det være så kedeligt? Ja, Jeg prøver at Synes jeg putte heller lidt fut på her. Men altså forhindringer på en eller anden måde, ikke? Det er sådan nogle ting. Altså, jeg tænker på sådan nogle psykosomatiske, eller psykiske, eller hvad hedder det, fysiske lidelser og sådan noget. Det kan man jo næsten finde på alle planeterne, alt efter hvad de styrer, hvad sådan noget. Det er rigtigt. Det bliver noget, der spærrer for en, noget, der man snubler i, noget, der giver problemer i den anden. Hvilket som regel handler om, at der er et ansvar, man ikke har taget. Så det hænger jo inderligt sammen. Og det er jo det skønne ved at arbejde som astrolog, og vi har jo en evne til at knytte ting sammen, som for almindelige mennesker er ikke ved. Jeg har en knæskade med mit ansvar at gøre. Meget på kultur. Men det er i virkeligheden også frygtelig svært at sige til folk, altså det er jo næsten umuligt at skulle pejle sig ind på, om der er et ansvar, de ikke har taget. Altså hvis man sidder over for en 50-årig mand og siger til ham, at ansvar du ikke har taget på dig. Altså Det generer mig ikke. Nej, men den er jo, altså det kan selvfølgelig være på nogle områder, men ikke på andre. Lige præcis. Man er nødt til at være mere specifik. Ja. Og det, altså, jeg har da haft 50 år, hvor jeg siger, at jeg har en god nyhed til dig, du skal til at være voksen. Kommer det der lidt skæve smil, ikke? Ja, det kan man måske være nok. Ja, det ved jeg jo godt, det. Ja, altså det går ikke noget, at det er lidt frækt, bare det er rigtigt. Men kan man være sikker på, at det er et ansvar, der ikke bliver taget? Det kan også være et ansvar, som vedkommende et eller andet sted ikke er i stand til at tage. Eller har taget for meget. Ja, altså, det er jo ikke altid, man skal sidde og give folk Fordi hvis det er for meget, så er det et ansvar for en selv, man ikke har taget. Ja, så man kan har man sit sige, ansvar. så måske vente. Eller overansvar. Altså man kan være overansvarlig. Ja, præcis. Og så bliver det pligt og tugt og revselse og sådan noget. Det kan blive for meget. Rigtigt. Ja, men det er præcis sådan. Det vil sige, at hver gang, at vi har en planet, der bliver aktiveret af en MC-akse, så har vi en mindre roman. Og det vil sige, og ud af hvad den roman handler om,
Det skulle meget gerne være det, der sker i vedkommendes liv. Hvis ikke det er det, så er korrektionen forkert. Eller hvis tidspunktet, det sker, ikke er rigtigt, så må vi rykke på det. Så i virkeligheden så handler det her jo altså om gratis og progression. Helt normalt. Det eneste er, at vi bruger det til noget specielt, nemlig til at tjekke, om det nu også sker på det tidspunkt. Men ellers er det så. Uranus. Hvad sker der, når MC rammer en Uranus? Der er noget, der bliver oplyst, altså på en eller anden måde elektrificeret. Ja. Det handler næsten, altså for det første handler det jo selvfølgelig om frihed, det er klart. Ja, det er så en af. Men det handler meget tit om uddannelse. Eftersom det er en mental planet, der har at gøre med idéer og abstrakte tanker osv. Så derfor er det meget tit, at man har uddannelse ind over, når det er Uranus. Brud. Farvel. Ja. Den kaster alle slør væk, er det ikke det? Jo. Altså den river alle Og så har den det ved sig, at den har med noget nyt at gøre. Det kan man per definition ikke tænke sig til det for. Så der kommer altid et eller andet ind, man ikke har regnet med. Ja. Jeg er vældig spændt her til sommer, så går Uranus over min MC, og jeg er spændt til alle 4 hjørner på en gang. Det bliver interessant. Så det bliver interessant. Jeg begyndte på astrologi, uden nogensinde at have troet på astrologi, da den gik over min MC. Ja, det er ikke nødvendigt at tro på det. Det virker fint alligevel. Hvad med stress? Der er vi mere hen i stress. Kun hvis der er stress i horoskopet i forvejen. Ja. Men det er typisk noget, at man kommer ud i en eller anden form for frihed. Så det kan være problematisk, hvis man for eksempel har en Pluto-aspekt til Uranus. Det vil sige, at man har kravlet løs om frihed hele sit liv. Pludselig så får man den. Og så får man angst til at fast. Hvad så? Hvad skal man stille op med al den frihed? Og det er ikke sikkert, at det er behageligt. Det kan godt være, at man pludselig bliver kastet ud i noget, man absolut ikke havde tænkt sig. Og det har jeg været ude for min klient at sige, jamen hjertelig tillykke. Det er jo frihed, det her, ikke? Og så får man det der syge blik. Det er godt med dig. Ja, mægtigt. Så den er der. Neptun. Opløsning. Ja, det er en af dem, der kommer per definition, eller sådan automatik. Men det er ikke altid, det er sådan. Faktisk til en overraskelse har jeg i årenes løb set, at Neptun i forbindelse med en akse handler ofte om uddannelse. Hvad for en slags? Mental. Hvad? Mental, nej. Intuitiv. Social. Okay, selvfølgelig, ja. Det vil sige socialrådgiver, skolelærer, et eller andet, der har med mennesker at gøre. Yes, så en eller anden form for socialuddannelse er faktisk ganske hyggeligt at se. Men kan man lige pludselig komme i tvivl om, hvilken retning man skal tage? Og... Ja, så i stedet for opløsning, så er der jo meget bedre kan lide. Det hedder forvirring. Ja, det kan jeg godt se. At man aner ikke, hvad der er op og ned. Det kan også være et tidspunkt, hvor man bliver forført. Ja. Og snydt og bedraget. Ja, og det hedder forelskelse. Det prøver at være folk, der snyder en. Altså, Ja, altså man kan blive tørret noget så grundigt. Man har det der... Men meget tit et brag af en forelskelse, ikke? Og man siger, at kærlighed gør blind, det er jo løgn. Det er forelskelse, der gør blind. Altså kærlighed gør se, det er noget andet. Men altså forelskelse, det er jo også det, der hedder at projicere lidt på hinanden. Det er Neptun kanon til. Så illusion i stedet for? Ja, der er illusioner på. Min far han døde med Neptun hen over MC. Okay. Så der må være et eller andet måske med Saturn, det ved jeg ikke. Ja, det ved jeg ikke. Men det var bare, jeg har sagt det til Marianne, og hun synes, det var da meget naturligt. Fordi der er noget med opløsning og opbrud. Det kommer så an på horoskopen. Der skal man altså kigge lidt mere på, hvad er det så for horoskop. Hvorfor er det din Neptun, der sætter ham afsted? Okay. Altså din Neptun, der sætter ham afsted. Ja, min Neptun hen over MC. Nå, din Neptun? Ja. Ja, det er jo tab. Ja. Ja. Altså opløsning, det er et andet ord for det. Det er jo tab. Ja, okay. Ja, det er det. Og så kommer alles yndling, Pluto.
Yes! MC passerer Pluto. Der siger til hjælpen, hvad skete du så, da du var 23 år, 60 år, 60 år, der skete sgu ikke 23 år. Korrektionen er forkert. Hvis ikke der sker noget, passerer Pluto, så er der noget galt. Eller kvadrat til. Hvad vil der typisk ske med MC i forbindelse med Pluto? En forvandling. Den skifter kurs. Ja. Forandring, altså forvandling. Erhvervsskifte. Nyt job. Man kan i hvert fald man kan trygt sige, at det er skiftedag. Det vil være meget trygt at sige. En af de typiske ting, der sker, det er social udskiftning. At man skifter vennekreds og bekendtskaber osv. At der er mange ting, der ændrer sig. Og det kan være på så mange fronter, at man kan blive helt nervøs, om der overhovedet er noget tilbage, når man er færdig. Det kommer så lidt an på, hvor man er inde. Se, virkningen af de 3 yderste planeter er jo altså vanvittigt afhængig af Saturn. Det vil sige, hvor gammel man er, eller sagt på en anden måde, det arbejde, man har udført med sig selv. Så derfor kan man sige, at hvis man har en god forberedelse til, at de ydre planeter bliver ramt, eller går hen over på et transit, eller hvad det nu gør, så vil det ofte være en befrielse. Man siger, det var skønt, nu sker det. Hvis man har haft en sæk over hovedet og kørt baglæns gennem livet, og rammer det der, så er det en katastrofe. Der sker præcis det samme. Forskellen er kun, at man er ikke forberedt. Så derfor kan Pluto i lige så høj grad være en befrielse, når det er skiftedag, som det kan være en katastrofe. Det kommer an på, hvem du sidder over. Man kunne sætte sådan en backslash, skriftedag på den. Ja, så at det er skiftedag, det er sådan set det vigtigste. Kunne man forestille sig, at på nogle områder kan Pluto virke befriende, og så på andre områder, der er virke katastrofalt. Altså at der er sådan en sammenkørende af de her to. Altså teorien kan man godt. Ja. En ting, jeg har lagt mærke til, der ofte sker, at mennesker begynder at beskæftige sig med psykologi eller terapi, når Pluto er i farvand. Det vil sige, at man begynder at tage den dybere side af sig selv mere alvorligt. Det modsatte er jo sket sådan nogenlunde for nylig for mig, nemlig at Transit Pluto brændte på min Radix MC. Tolker man det på samme? Fuldstændig. Ja. Det er cirka her, hvor jeg startede på skolen. Sådan, ja. Så. Og det er jo så også noget med at kigge dybere, fordi det var det. Jeg sidder sådan lidt og tænker på, altså, hvordan skal vi rundt nødvendigvis bruge MC-IC-aksen i forhold til korrektion? Altså når folk kommer og så, altså nu ved jeg ikke, hvad din fremgangsmåde er, men så mange gange så siger man jo, giv 5-6 begivenheder, som har været vigtige for os, og så kigger man på det. De behøver jo ikke nødvendigvis at indrullere det MC-IC-aksen. Nej. Så er det en speciel fremgangsmåde, hvor man altid bruger den, eller hvordan? Ja. Ud fra den filosofi, at når jeg får sådan en liste med begivenheder, så fisker jeg altid dem ud, der berører akserne. Fordi det er akserne, der bliver flyttet på ved en korrektion. Okay, så så rene planetaspekter, dem sorterer jeg frem med det samme. Ja, altså så ved jeg ikke, hvordan man lige kan finde ud af, at der rammer en akse, uden at man har... Nej, så må man gå den igennem, så klokker man den igennem og kigger, hvor skulle man... Og så siger der er en akse, der rammer ind, så den beholder jeg. Ja, jeg er enig med dem, ikke? Og så ud fra dem, så vil du så ligesom fokusere på, hvad er det så, der sker her? Fordi det er aksen, der skal korrigeres. Okay. Det er aksen og tidspunktet, der hænger intimt sammen. Hvis man har planetaspekter, det er jo ligegyldigt, at du får en time før eller senere, det vil være det samme. Så dem sorterer jeg fra. Og tilsvarende, som jeg nævnte, ved cyklusaspekter, og det er typisk en planet, der har kørt en bane rundt og respekterer sig selv igen. Helt på nårhylden med den. Det kan være, at den er god. Det kan også være, at den ikke er. Så vi har de rene aktieindflydelser, fordi det er dem, der giver bingo. Okay. Og den kan jeg ikke vide på forhånd. Så derfor man er nødt til at vurdere det. Altså begivenhed for begivenhed. Hvad har vi at spille med for hver af dem? Og derfor er det meget sjovere at gøre det på den måde, jeg gør det. For når klienten kommer, så er det mig, der spørger. De har selv lavet en liste og siger, den bestyrer du, så tager jeg mig det her. Og så siger jeg kan se, at du er så gammel, så er der hylder i mosen på det her område.
Og hvis det så er rigtigt, så kan man sige, at det er godt. Hvis det ikke er, så må vi have at skyde os ind på, hvornår det er. Så jo, det er altid aksen, der er vigtig. Men det er også en god idé, at klienten selv har en seddel med, fordi mange gange bliver så forvirret af at være i centrum, så ikke kan huske en skib. Og så pludselig så får man jo lidt op i kampkisten, altså de skal jo huske langt tilbage. Ja. Det er mange af de ting, der er vigtige. De står måske inden for de første 15 år, der bliver ikke huske en skib. Det er en god åbningsproces, inden man kommer til station. Ja, og det er jo ikke en interessant proces at begynde at skrive sådan en liste. Altså, det skal nok vise sig, at man i sin hukommelse har fået byttet op på tingene. Så det er også politirapporten rigtigt. Det var sådan set kapitel 2. Hvad er det, vi har at skyde med? Er der forskel på, når man har planeter i progression og planeter i transit? Ja. Hvad er forskellen? Normalt så siger man, at progressive planeter er ofte nogle indre processer, som et eller andet sted trænger sig på i personens, hvad skal man, psykologiske side. Hvor det kan være, at man har behov for noget, man føler, at man skal realisere noget, hvor det kommer lidt mere indenfra, hvor transitter ofte er noget, hvor man kan sige, det kan være ydre hændelser, som er meget mere konkrete, og som giver som en anden, lige her, nu sker der noget for dig, og det kommer ud fra. Til korrektionsbrug, så er der ingen forskel. Nej, okay. Det er nemlig spøjt. Så der er det er ikke helt det samme, som man egentlig synes, det er meget tæt på. Så i virkeligheden kan man sige, det er samme surdej. Om det er transit over en akse, eller akse progressiv over en planet, eller en progressiv planet over en akse, det betyder sådan set cirka det samme. Det er den samme type begivenhed, de udløser. Og det gør det jo lidt meget enklere. Ja. Et eller andet sted skulle der også gerne være en forbindelse mellem afgørende ydre begivenheder og indre oplevelser. Det kan man sige, ja. Så hvis jeg siger, selve vores apparat og selve vores teori, som vi gennemgik før, er i virkeligheden en frygtindgydende enkelt. Resten, det er træning i at gøre.